Hvor drenger! For helvede, det er sværere end jeg troede. Hvor drenger! Det er ikke sådan. Nej. Det er sådan noget, man har i turbussens boom. Det er lige... Oh my god, man. Hej, vi giver den gas over. Hej, hun har den. Nu har jeg lige set til dig, der er tid, skulle du tilbage på. Så er det altså bare begynder at proppe, drenge. Proppe, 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 proppe. Der var altså tiden, der er gået der, så I må ikke proppe mere nu! Ikke proppe mere. Nu skal vi have skrevet nogle resultater op. Og hvis jeg først lige får skål her, Heini. Der er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det vil altså sige, at Heini har spist 9 skumbiduser. Vi har ham her. 9. Ikke særlig rock'n'roll. Du kommer lige ved siden af Carla fra pakken. Ja, kommer lige der. Så har vi Alikur. Du er der. Hey, udmærket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rigtig godt. Det vil altså sige, at Alikur har spist 13 skumbiduser. Hvor er det? Jeg har lige... Han var heroppe. Han var deroppe. Hey, så slog jeg Remy. Hallo. Du kommer op lige der ved siden af René Diff, René Rosendal og Ines fra Sukkershok. Så har vi Hans Edvard. Ja, lad os gå. Fæsent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Det er 7 spiste. Det var meget mere værd. Shit. Ja, finder op. Jeg havde troet. Spist af Hans Edvard her. Og du ryger altså ned. Det vi under Remy, men over Anna David og Patricia. Over Anna. Okay. Sådan der. Så er det dig, Korvitz. Drenge! Jeg troede godt, I kunne give den gas her. Nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 17. Så altså, jeg spiser 4. Jeg spiser 4, okay. 4. Så er det mig, der tæller forkert. 4 til Korvitz. Rock and roll, people! Hvis der er 17 tilbage. Du er... Ej, okay. Nå, for helvede så. Ja. Lige nede ved siden af Stephanie. Hov. Sætter vi op her. Ej, sæt nu fast. Jamen, du har ret. Det var faktisk 3. Jamen, vi giver dig lidt credibility her. Okay, drenge. Inden vi skal se, hvilke fangaver I har taget med, så skal vi altså lige have en musikvideo mere. Og det er altså med et band, som I allerede har varmet op for. Oh, yeah. Yeah, det er nemlig Paramore med Brick by Boring Brick. Så er vi nået til fangaven. Yeah. Jeg har nemlig taget nogle fan-ting med. Noget til de heldige, der får lov at få sendt det hjem. Og hvad er det, I har taget med? Ja, vi har taget to albums. Så er det ja, der udkommer på mandag. Ja. Så de er ligesom de første, der får dem, der vinder her. Og så har vi taget den første t-shirt, vi nogensinde fik lavet. Ja. Alright, alright, alright. Den er sindssygt flot, mand. Den er 6, 7 år gammel eller sådan noget. Ja, den er også brugt, ikke også? Ja, i hvert fald. Meget. Fedt. Så har vi et meget stort viskestykke her. Et kæmpe viskestykke. Der står Dreams på den. Der står det Dreams på? Ja, ja. Og der står det Dreams på. Alright, alright, alright. We like, we like. Håndklæde merchandise. Ja, ja, ja. Der ikke er blevet vasket, men brugt. Ja, 7 gange. 7 gange? Yes. Så de ligger og snus til det. Ja, ja. Totalt, altså. Rigtig lækkert. Vi skal have fundet nogle vinder. Det er altså den ene får t-shirt og CD, og den anden får håndklæde og CD. Yes. Og Heini, vil du trække den første vinder? Ja, det er Sissel på 10 år fra Vedbæk. Yay! Tillykke! Sissel! Sissel! Og det er altså Sissel, der får t-shirten. Og se den her. How awesome. Yeah. You know. How awesome is that? Og næste vinder. Forret på 13 år
fra Odense. Sådan. Yeah. Yeah. All right. Godt gået. Det er altså håndklædet og t-shirten, der ryger hjem til dig. Ja. Tillykke til jer to. Drenge, I kommer lige fra en lydprøve. Yes. Yeah. Og vi var simpelthen så heldige at have to børnereportere ude og stille nogle af jeres spørgsmål derhjemme til jer under lydprøven. Og det kan I prøve at se lidt af her. Hvordan kan det egentlig være, at I så tit har makeup på? Er det ikke bare larmerok? Synes du måske ikke lige, at I ligner Tokyo Hotel en lille smule? Vi har hørt, at du arbejder på et værtshus om natten. Hvad? Hvad synes du om farven lyserød? Farven lyserød? Ja, vi har hørt, at du arbejder med små børn. Har I så også sort nattøj? Er det det? Det tror jeg. Ikke helt. Ikke helt? Nej. De skulle da slappe lidt af, mand! Hvis du gerne vil se hele klippet her, så er det altså bare med at gå ind på dr.dk/ramasjang, og så kan du se det hele med Victor og Karoline. Og drenge, nu har vi nogle flere spørgsmål her fra de kære seere derude. Vi har et spørgsmål fra Tina fra Odense, der skriver: laver I selv sangene? Ja, vores. Ja. Ja. Eller har I sangskriver indenover? Ja, nej, det er os, der laver musikken, og det er vi meget stolte af at kunne gøre. Det er også fedt. Rigtig fedt. Vi har et spørgsmål mere, og det er Jeanette fra Grindsted, hun skriver: har I aldrig tænkt på at skrive en sang om Ramasjang? Hallo? Efter så, i dag, så er jo for helvede. Ja. Og så står der så lige sidst: og vil I ikke lige indrømme, at det er den bedste kanal ever? Det gør vi lige nu, vi indrømmer, at det er den bedste kanal ever. Ja. Sådan. Sådan. Yeah! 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 Næste spørgsmål fra Andreas fra Boeslunde. Han skriver: hvad laver I i jeres fritid? P.S. Jeg elsker jeres sange. Thank you. Thank you. Hvad vi laver? Hej, Annie. Spiller noget musik. Ja, det er det meste. Ja, og så har vi været vores arbejde og egne interesser, jeg ved ikke. Jeg sidder meget med computer. Du sidder meget med computer. Fodbold. Oh ja, fodbold. Yes. Manchester. Ja, fodbold og musik. Computer. Xbox. Sådan. Drenge, I hedder jo The Dreams. Mm. Og så kan man jo spørge, hvad er det, I drømmer om? Jamen, det, vi har ligesom ikke tænkt så meget over det der navn, at det skulle betyde så meget. Det var jo så, bandor, ikke? Det var jo bandor, ikke også? Så. Men drømmen er, at vi overtager hele verden og spiller på David Letterman. Ja, David Letterman skal vi. David Letterman, det er det største. Ja. Rigtig, rigtig godt. Vi har lige et mere her. Ja. Det er faktisk til dig, Hans Edvard. Hvordan sidder dit hår om morgenen, og hvor lang tid tager det at sætte dit hår? Om morgenen, okay. Her i morges, der så det rigtig skidt ud, fordi vi var ude og spille i går. Og så har man rigtig meget gelé og voks og alt sådan noget i håret, så vågner man med rigtig klamt hår. Skal vi ikke lige have lov til at se det? Skal vi ikke? Nej, no way, man. Den er lukket. Der er ikke noget. Så, der var lige lidt. Tak. Men, nu er det meget pænt. Men, men er virkelig vist det. Ja. Skal jo sættes til aften. Skal jo sættes til aften. Ja, ja. Så må I bare komme til på skroen i aften. Ja. Vi har lige et spørgsmål mere fra Sara Hansen. Hun skriver: hvor ser I jer selv om 10 år? Letterman. Ja. Vi ser os om arbejder på Letterman. Det er ved Letterman Show. Ja. Jeg spiller guitar. Vi tager over det der band, der spiller på Letterman. Jamen, det er det, jeg tænkte. Ja, ja. Paul Schaefer. Ja. Paul Schaefer. Ja, ja. Det bliver jeres job. CBS Music. Rigtig godt. Vi har lige et sidste spørgsmål her. Det er fra Marie, og hun skriver: hej, hvem er jeres yndlingsmusikere? P.S. I er fantastiske. Tak skal du have. Wow. Mit, det er Meatloaf. Meatloaf? Ja. Alright. Ingen. Hvad med dig, Corfis? Jeg er også i Osborne. Også i Osborne? Jeg er Creedence. Creedence? Beatles, John Lennon. Det er fint. Sådan. Vi kan ikke nå meget mere i dag, men vi skal lige se, lige hvem der er med til at lave dagens program herop. Og det er simpelthen sådan, at hvis du gerne vil vinde en Ramasjang t-shirt her, så er det altså bare at drible ind på hjemmesiden. Det er dr.dk/ramasjang og svare på spørgsmålet: er den nye The Dreams-plade på dansk eller på engelsk?
Ja, og på mandag, der er der altså Ramachan live igen, hvor at UFO og Jeppe kigger ind. Ja, ja, det bliver også fedt. Der er jo X-Factor i aften også. Sagde I X-Factor? Nej, det prøver jeg virkelig på at lade være med at kigge på. Eller det. Det gider du ikke? Nej, det er det dummeste, man kan overhovedet se. Okay. Så ved vi, at mistede vi lige en million. Tusind tak, fordi I kom.